I år er det 40 år siden, at de her unge mænd fik ideen til at lave en musikfestival i Skanderborg. Vi havde heldigvis, tilfældigvis, den samme mål med livet, nemlig at finde ud af, hvordan man sparer sammen til den pose øl, man skal have i næste weekend. Det hele begyndte som en endagsfestival med fri entré. Og i dag bliver partoubilletter til flere tusind kroner revet væk, samme dag det bliver sat til salg. Vi er ikke ublu forretningsmænd, men vi er gode til at lave forretning. 10 dage til at omsætte for knap 200 millioner. Det er sgu da noget af en forretning, og i virkeligheden en ret dum idé, hvis man skulle se det sådan udefra. På trods af til tider svigtende publikumstal og underskud i pengekassen, så flyver Danmarks smukkeste festival endnu. Penge har faktisk aldrig i sig selv været et mål for festivalen. Det har festen til gengæld. De er gode til at holde en fest. Jeg har i hvert fald følt mig meget festlig i mange år derude. Det er sådan et sted, man har lyst til at blive. Og da de kom op i 1990'erne, har arrangørerne landet den perfekte festivalopskrift. Det er en festival, der ligner sig selv. Her satses der på de sikre træffer. Sende Salomonsen, Glax, TV2 og Water Trout, så man er sikker på, at der er fest i den. Op i 1990'erne får Aqua alle til at synge med på Barbie Girl. Men ellers klinger begejstringen for det før så populære musikprogram af. De har da et godt band om dagen, altså. Det er ikke stedet, man tager ind for at høre musik. Det er fordi, jeg har hyggeligt og har pænt. Skanderborg er jo ikke ligefrem kendt for at have de store, nye, eksperimenterende navne og sådan noget. I slut 90'erne, der har vi virkelig udfordringer, og vi kan faktisk ikke rigtig få udsolgt. Kritikken havlede ned over festivalen, for at den ikke var nyskabende nok, og den ikke var nysgerrig, og den ikke havde de nye ting på. Der er jeg da overrasket. Selvfølgelig er det, fordi at jeg har været så forvent, at jeg har kunnet lukke billetsalgspengekassen, før vi åbnede dørene herude. Der er ingen tvivl om, at festivalen er under pres. Hvis ikke de gør noget, så overlever de ikke. Der begynder vi at granske os selv. Vi er nødt til at udvikle os. Hvis vi ikke udvikler os, så afvikler vi os. Det resultat, vi nåede frem til ved selvrensagelsen, det var jo, at vi havde brugt de første 15 år på at lave festival for os selv. Med stort held, fordi det var så nogen som os selv, som primært kom til festivalen. Og fra det ene dag til den anden, der var der flere af os i arrangørgruppen her, som hankede op i os selv og i den erkendelse, at nu skulle vi til at være professionelle. Da arrangørerne indser, at de ikke længere skal lave en fest for sig selv og deres jævnaldrende, tvinger de dem til at ændre festivalens måde at arbejde på. I stedet for at booke musik, som de selv elsker, så kigger de nu på, hvem de gerne vil have som publikum i skoven, og hvad de publikum gerne vil høre. Det er lækkert. Det første år, hvor vi gjorde det, der sagde vi, nu går vi all in på det. Hvad vil folk allerhelst? Hvad er det mest trendy? Hvordan får vi virkelig opmærksomhed? Og de der var det kunstner som Bjørk. Hun var kæmpe, kæmpe stor, men hun var jo dybest set også, skulle man mene, alt for skæv. De fik satnet meget omtale på den Bjørk-koncert der, kan jeg huske i hvert fald. Der var bare sådan en enighed om på hele festivalpladsen om, at det her, det var magisk, ikke? Og det var historisk, episk. Og det er der, vi kommer i gang med at tage en ny take på festivalen. Både kunstnerisk, men også i forhold til at underholde gæster med skøre tiltag, sjove konkurrencer. Man sparker til en liter vanilje. Hvordan føles det lige, når man rammer? Og det er klamt mellem tagerne, skal jeg hilse at sige. Det er ikke kun musikprogrammet, der får en rusketur i Skanderborg. Arrangørerne skal også acceptere, at hvis de vil blive ved med at lave festival, skal der flere penge i kassen. Vi har jo haft mange interne opgaver. For eksempel så noget med at have en kommerciel afdeling. Det var også frygteligt ord.
I år har festivalen og Danish Crown bygget svinestier til de mest, skulle vi sige, svineheldige gæster. Man snorker som en svin i hvert fald. Vi var nogen, der fandt ud af, hold da kæft. Jamen, det kan jo faktisk en hel masse. Vi kan faktisk få nogle af de idéer, vi ikke har råd. Det kan vi faktisk få finansieret ude i verden. Jeg kigger på fugle. Hvorfor ikke? Hvorfor ikke? Måske om lidt er vi væk. Vi vil gerne give Smukfest-gæsterne en super oplevelse. Og der er de her sådan, surprise-koncerter, også kaldet pop-ups, er virkelig noget, folk de elsker. Vi er blevet meget mere skarpe på at lave nogle strategiske samarbejder med forskellige andre virksomheder, som har lyst til at brande sig på en anderledes måde, end det de er vant til. Så er det jo ikke nok at smøre sit navn ud over fladerne her. Man skal bidrage med noget, som giver mening i forhold til Smukfest også. Vi er ikke ublu forretningsmænd, men vi er gode til at lave forretning, fordi det kræver mange penge at lave den der særlige fest, vi gerne vil lave. Vi har jo hele tiden et forbandet ansvar for at for at udvikle os. Hele tiden at lave noget, der er bedre, noget, der er nyere, noget, der er opfindsomt og finurligt og skægt og smukt og vildt. Stilstand er lige med tilbagegang, så vi skal hele tiden genopfinde os selv, og det tror jeg faktisk er en meget god præmis for en arbejdsplads og for et arrangement. Sideløbende med udviklingen af pladsen og festivalpladsens finurligheder holder JP skarpt øje med musikprogrammet. 90'ernes udfordringer er ikke glemt. Han fortsætter med at buge både smalt og bredt. Nu er vi jo sådan en festival, der har som mål at tiltrække så bredt som muligt, og alle skal føle sig velkommen. Og jeg er faktisk rigtig stolt af, at i 2018, der var vi med garanti, jeg slår mig ihjel, hvis jeg tager fejl, den eneste festival i verden, som havde Britney Spears og Kendrick Lamar på samme program. Kendrick Lamar er tidens store hiphop-navn og vinder af flere priser for sin eksperimenterende musik. Altså, jeg kunne høre folk falde ned af stolen hen i Amerika, når jeg kom til at afsløre det overfor dem. Det er grænseoverskridende, at man ikke har bedre forståelse for stil, smag, form og farve. At man ikke forstår, at man ved Gud, der ikke kan lave en festival, hvor både Britney Spears og Kendrick Lamar spiller. Men det kan man jo faktisk godt. Det er det jyske hippie-gen, vi prøver, altså. Man kan lige se det for sig, ikke? Vi kan få Britney, hvis der er. Skal vi ikke gøre det? Vi gør det! Og så er det det. Så kommer Britney. Det betyder rigtig meget for mig, at man ikke på forhånd definerer, at den rigtige fest, det er en med lige præcis den slags musik. Lige præcis den fest, som du gerne vil have, den kan du godt få. I hvert fald her i Skanderborg. I Bøgeskoven er det fortsat festen, der er drivkraften. Selvom pengene fylder noget mere i dag, end de gjorde for 40 år siden. Det er så simpelt et udgangspunkt, at vi laver en festival en gang om året. Og er der et overskud, så skal vi støtte andre kulturelle, især musikalske aktiviteter, fortrinsvis i Skanderborg omegn. Så har vi Smukfonden, som er en stadig stærkere ting, som jo handler om, at hvis Smukfest er lavet på fællesskab, så vil vi gerne bruge en del af overskuddet på at hjælpe folk, der har ondt i fællesskabet. Så Smukfonden får 20% af overskuddet, og det går til kampen mod ensomhed og udsathed og støtte alle de mennesker, der arbejder for at modvirke det. Hvad der begyndte som en scene under 10 gamle, slidte præsendinger, er i dag big business og en gigantisk folkefest. Jeg tror ikke, at de på nogen måde kunne forestille sig, hvad det der ville ende med. Jeg tror ikke, det var planen. Altså. At være en arbejdsplads for 45 mennesker, være en forretning, der driver en festival, som omsætter for knap 200 millioner, og være en forening, der har næsten 15.000 medhjælpere. Wow! Meget stort. Der tror jeg lige, man skal knibe sig selv i armen en ekstra gang. Hvis nu, at der skulle komme en krise i festivalverdenen, så tror jeg, at Smukfest er en af the last man standing, hvis jeg skal være helt ærlig.